Aflivning af hunde. En aflivning kan foregå derhjemme eller i en klinik, men man siger, det er bedst at gøre det derhjemme i dyrets hjem, fordi der er trygge omgivelser. Dyrlægen tager en beroligende sprøjte og stikker den beroligende indsprøjtning enten på benet eller nakken på hunden. Det gør man 2 gange. Efter 5-10 minutter sover hunden stille og roligt. Stikket kan godt svie, så nogle hunde reagerer hurtigt på det, men det går hurtigt over. Hunden kan ikke mærke den sidste indsprøjtning, som gives direkte ind i blodet med en overdosis af sovemedicin. Derefter sover dyret stille ind i bevidstløshed og derefter døden. Dyrlægen vil efter det sikre sig, at hunden er død ved at tjekke dens puls og vejrtrækning. Så er det i dag, at det skal være. Ja, det er trist. Det smager godt, bare. Så derfor så starter jeg med at give en beroligende indsprøjtning, som gør, at han falder helt i søvn. Og når han sover fuldstændig og overhovedet ikke registrerer noget mere, så får han en overdosis af et andet sovemiddel, som stopper hans hjerte. Så han kommer ikke til at mærke noget som helst. Bliver puttet, hva'? Ligger han ikke fint og sover der nu? Det tror jeg. Kenzo har nu fået sprøjten, der sætter hans hjerte i stå. Og mens Mie sidder ved hans side, tjekker dyrlægen, at han er død. Det er så det værste, når man skal have ham ned i en skraldesæk. Det forbinder man med affald. Hvis man har mulighed for det og synes om det, er det lovligt at begrave sit familiedyr i sin egen have. Den anden mulighed er at lade dyrlægen beholde dyret for at bringe det til forbrænding. Man får urnen i sin lille fine krukke, hvor man kan forlade det fint med hundens navn eller noget lignende på, så hvis man nu gerne vil have det op at hænge eller stå på en hylde. Nu til dags er hunden en stor del af ens familie, der vil betragtes som en familiemedlem for mange. Den fylder meget i ens hverdag, fordi den skal passes godt, så den kan leve i længere tid, og den har mindre chance for at blive syg. Hunden til hunde skal aflives, fordi de enten er for gamle eller er blevet alt for syge til, at det kan kureres. I en familie er det meget vigtigt at snakke sammen om hunden faktisk skal aflives, så alle ved, hvad der skal ske. Det er nemlig familien, der træffer beslutningen om det er hjemme eller på klinikken, den skal aflives, da det er en stor beslutning for selve processen.